acabou de furar uma bala. Que baita. É. Já indo. E na fé, Igor. E na fé. Sai da casa. Kom nu, tag dit ben der. Du ved godt, du vil have dem. Træk vejret, Igor. Sådan der. Op med ham. Yes. Bliv ved, bliv ved. Prøv at vente på ham, Igor. Det er ham, der skal arbejde. Det er game, det der. Han kan ikke lide dem, og det er væk. Sådan der, Igor. Spin efter den. Yes. Ja, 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 ja. Igor. Forbi det glade.